Til mig, var det skidt for mig? Jo. Tøj. Den ved mere end mig, eller? Det er kæmpe. Yeah, man! Så er du sgu opbanget i bag. Ja, tak! Det shit. Jeg vil helst det er bedre. Nu er du fandme Milbert igen. Lige efter det. Hvilket land? Ja, det tænker jeg. Jeg tænker ikke, det er København. Så kan hun måske bo et år, og så stå her i Aarhus en torsdag. Så tænker jeg, at det er de også begyndt på. Ja. Prøver. Love you, man. Love you, man. Ikke bare... mit arbejde er for at være med til noget tidskonkurrenceværk. Er det sådan? Især når man er god sammen med dem. Du behøver ikke at være fulde for at lære nogle folk at kende. En mere, eller skal vi have en skrue på? Men nu tror jeg, at hun er tilbage. Det var her med. Det er noget træmme svang ind i bunden. Hold din kæft også, mand. Du har nu. Har du ikke... Ikke lave melder. Fede refleksioner i forhold til, hvad vi gerne vil. Hvad tænker du selv? Jeg ved simpelthen ikke, at de kommer. Heller det er Det er en søjle. Ja. Der er sindssygt meget energi, der forsvinder. Sindssygt meget energi, der kommer udtalelser. Vi er lidt ned for det. Ja, jeg lige har. Jamen, det vil bare lave nogle lukkede aftaler. Og så bare... Gør dig selv en tjeneste.